Hvordan går det egentlig med at flytte sammen med Liva? Det går rigtig godt. Vi er sådan en rigtig lille familie nu. Lidt ligesom Ike og Tina Turner. Det er jeg glad for at høre. Men det er en joke, Kenny. Altså, det er jo derfor, det er ironisk ment. Ike og Tina Turner. Det går dårligt derhjemme. Det går virkelig, virkelig dårligt. Det er Liva, der er blevet vanvittig. Er der gæster fra Rødby? Spiller hun lidt i Liverpools farve? Er der besøg for tante Rosa? Nej, hvorfor så du står der på næsen, hver gang du prøver at undgå at sige ordet? Det er for at være smart. Men det er fordi, hun vil gerne sin kat ind, og jeg gider ikke bøje mig. Jeg er katteallergiker, jeg kan da ikke pludselig... Jeg bliver syg af krædet. Jamen, så skal du heller ikke bøje dig. Nej. Så skal du stå fast og være en mand. Ja. Men nu gider hun så ikke rigtig pakke sin flyttekasse ud. Hun gider ikke gå i seng med mig. Det er fuldstændig umuligt, for den kat ind er det med det samme. Det er jo du menneskeligt pres, hun udsat dig for. Nej, det her slet skal jeg vinde, og jeg ved lige hvordan. Hun skal bare til at gå op i noget andet. Og derfor har jeg købt denne her. Feng Shui. Kunne du ikke lige smutte over til Liva med den med det samme? Ja, selvfølgelig. Feng Shui. Asiatisk mad. Delikat. Ja, men det her, det er altså japansk boligindretning. Nå, jamen altså stadigvæk asiatisk mad. Delikat. Ja. Det er fordi, så kan hun jo ligesom gå op i det, og så tænker hun på noget andet end den dumme kat, og så får hun også pakket sin flyttekasse ud samtidig. Sådan 2 fluer med et smæk. Det er snedigt. Yes. Kunne jeg måske selv få lov til at bruge den idé, hvis jeg engang flytter sammen med en kæreste, der har kat, og jeg så pludselig udvikler katteallergi fra den ene dag til den anden. Ja. Nå nej, det er fuldstændig urealistisk. Hvordan skulle jeg overhovedet få en kvinde til at flytte sammen med mig? Nej.